Hej, jeg blev spurgt, om jeg vil præsentere, hvordan vi har valgt at holde ender her på gården. I kan se vores lille flok, som vi har i år, der er 12 moskusænder. Og som I kan se, så har de fuldstændig fri adgang til den her del af køkkenhaven. Og det er et ganske bevidst valg. De er simpelthen død effektive til at tage sneglene. Vi ville egentlig gerne have den hegnet ind på et tidspunkt, men det er lige så meget fordi, at der kommer familien til at gå geder eller høns hernede. Eller muligvis begge dele. Og det er to ting, jeg alligevel ikke vil have i min køkkenhave. Men altså, som I kan se her fra Morgensund, de er jo fuld gang her i morgensolen med at finde ting at spise. Og det er altså både morgendukken på græsset, men også alt, hvad de kan finde af biller og snegle. Og det er der altså meget af her. Vi har valgt at lave et system med 2 andendamme og en lille bæk imellem. Det synes vi fungerer rigtig godt. Og som I også kan se, så er det jo dødvigtigt, at de har adgang til vand, når det er, man finder en stor fed snegl som den der, og den altså bare skal snaskes i sig. Men hernede fra den ene dam, der har vi jo som sagt gravet et lille bæksystem, om man vil. Når jeg har pumpen kørende normalt, så er der rindende vand her. Men det kører på solkraft, så det tager lige lidt tid her om morgenen, før det kommer op og kører. Men jeg synes, det er et system, der fungerer rigtig godt, fordi det giver mulighed for ænderne, at de kan hente vand enten her eller nede i den anden ende. Og ofte kan man faktisk se ænderne gå anden gang hele vejen op ad bækken fra den ene til den anden dam. Det kan jo være super sjovt at se på. Ej, de er i gang dernede. Her fra den her anden dam, der har vi et lille stykke over, og der har vi så et staldafsnit herinde i vores udhus, hvis man kan kalde det det. Grunden til, at vi har valgt at have dem indenfor, om natten i hvert fald, det er udelukkende hensyn til i tilfælde af, at Mikkel Rev han skulle komme forbi. Men man kan snilt have dem gående udenfor, det er slet ikke det. Herinde der har vi det hus, vi holdt dem i den første uge. Vi havde dem simpelthen spørgsmål om, at de skulle have lidt tryghedsfølelse. En 3 kilo fodersilo, det er fint til sådan 12. De spiser sådan 3 kilo på en nat, jeg fylder dem hver aften, og sådan tom næste morgen. En god bunke halm, hvilket de bruger rigtig meget også til at tørre sig i og ligge og putte i. Og så en god stor balje, det her det er vist jeg tror det er en 80 liters. Så de har lidt vand til om natten, til at snade i og til at bade lidt i. Og som I kan se på området omkring, så er det jo flittigt brugt. Men det er i hvert fald sådan, vi har valgt at holde ender. Jeg håber I kunne bruge det til noget. Rigtig god fornøjelse med jeres.